Yes, velkommen tilbage. Lad os optage noget mere. Jeg har lige ristet en bolle. Så skal jeg have noget mad med min mave hver dag. Brød og sådan noget. Så skal vi lige kigge den offentlig. Yes, man kunne ikke holde det der mørke ud på det der. På en trobø, så jeg tager et andet sted hen nu. Jeg tager tilbage, når der er lys der. Jeg kan ikke holde ud og være der nu. Når man er rundt, er så mørkt, når jeg vågner og sender træt og sådan noget. Jeg vågner op og træt og varm og sådan noget. Så skal jeg være der i kun mørkt der. Men der er så åbenbart, der er så lyst den region der. Som jeg tænkte på lige at tage til noget, der hedder Twin Peaks. Det siger, når der er så blevet mørkt her, bliver der så lyst på de der trobøger der, så på en eller anden måde. Nej, det er ikke til at rende rundt der og mine, så jeg kan ikke se noget som helst, hvor jeg løber i spillet. Ja, det også, bruger jeg også penge på det. Det koster jo rigtig penge, det her. Jeg tænkte på at kunne tage, jeg skal tilbage og tilbage til de ører der. Nu, jeg kunne lige tage til aktion. Jeg har jo minet mange år. Jeg har jo skills til, til minesøger og sådan noget. Jeg kunne købe en minesøger, som så nok ikke miner så dybt som mine hoved, fordi jeg har ikke flere hundrede spilpenge til det. Men jeg kunne købe sådan en minesøger, som kunne mine dybere end den, jeg går og miner med nu. Og så kunne jeg købe sådan en lille, en mindre mining aim, som bare forstørrer måske de der få to gange eller sådan noget. Sådan en, der holder lidt lang tid, så jeg kunne lige prøve at tage tilbage af mine. På de der, man skal lige vente til det dagstime nu. I stedet for, at jeg står der og skyder, det kan jeg altid gøre. Kunne jeg gøre det noget, fordi jeg skal stå flere hundrede timer sådan der. Hvis man skal have sådan skidt, må lige bakke tilbage der, fordi det er sådan nogle dyr, de bliver ved med at komme. Men når man står, så må lige gå lidt væk, fordi de bliver ved med, når de kommer hen, så løber de hen til mig der. Må lige flytte mig. Inden jeg skal lige bruge noget tid til at stille kameraet ned og stå. Under min computer, så jeg tror, den er faldet ned. Nej, det var sådan en Lego-klods, jeg har. Jeg prøver lige at hæve min computer lidt op, så der kommer mere luft ind under der. Fordi den er kogende varm, jo. Jeg har været væk i spillet mange år, det har været, fordi jeg har ikke penge til det her spil. Fordi det her penge, det spil er rigtig penge. Spilpengene i det her spil er rigtig penge, man skal sætte ind. Og 10 amerikanske dollars er 100 af de der PD spilpenge. Altså 100 amerikanske dollars er 1000. Så mange af tingene, som man skal spille, det koster en 100 kr. Seddel eller to stykker. For eksempel sådan mine søger der, jeg skal bruge. Som jeg skulle bruge, den koster 200, næsten 400 spilpenge, jo. Det er jo 40 dollars, noget. Det er jo så, ja, det er 10, 7, 14, 1, det er næsten 300 danske kroner, altså jeg har ikke penge, jeg kan ikke sætte 300 kroner ind til sådan noget. Den her koster måske 300-400 spilpenge, det kan vi gå ind og sætte på informationen på aktion. Yes, jeg vågner jo helt varm og fortumlet og sådan noget. Jeg skal have en lang dag, jeg skal igennem med min leje og alene her. Også hele ugen og hele måneden og sådan noget. Så jeg vil prøve at lave noget, som ikke er bare fuldkommen destruktivt for min økonomi. Så må jeg jo køre truck simulator eller andet, det koster mig jo ikke en masse penge. Det gør det her. Men nu har jeg så sat 700-800 kroner, jeg er blevet sat ind over 10 dage. Over med nogle af de sidste YouTube-penge og nogle af mine penge, jeg havde tilbage af min førtidspension, som var til mit mad og lommepenge og cola og sådan noget. Plus jeg har taget lidt over nogle af mine lille penge fra min opsparing også. Så jeg kan ikke sætte flere penge ind nu, fordi jeg må også bare sætte en eller anden form for grænse. Så fordi det er lige meget, hvor mange penge jeg sætter ind i det spil her. Fordi det vil aldrig være penge nok, hvis man ikke sætter flere tusind kroner ind. Som sætter 1000 dollars ind, eller så har man 10.000 spilpenge, så har man penge til noget tid, ja. Det kan jeg jo ikke gøre. Det er der jo nogen, der gør hver måned, så. Nej, det er
det er voksne mænd, der spiller, og det er voksne gamer, der spiller det her. Jeg siger, der er jo mange voksne mænd over hele verden, som har et normalt liv. De har et arbejde, der er familie og ejer hus og virksomhed og har dyr bil og sådan noget. De kan så godt sætte et par tusind kroner ind hver måned sådan et spil her. $100 om ugen og sådan noget. Det er jo ikke mange penge for dem, når du har hus til flere millioner kroner eller køber bil. Dyre biler der hver den tredje år, så koster halve hele millioner. Så de bruger jo også 1000 kroner til at tanke op, når de skal benzin på deres Mercedes eller Audi eller sådan noget. Det koster også næsten 1000 kroner at tanke op eller sådan noget. Så $100 er jo ikke mange penge for dem. At bruge $100 om ugen for sjov, når de sidder om aftenen og er færdige med deres dag og sådan noget. Bruger de det her til at mine og gå på hånd og sådan noget. Ikke mange nogen mænd gør det. Ja, så er der sikkert også masser, de fleste har ikke råd til at spille spillet som det her, som jeg har. Folk, der har for meget enlige mænd og sådan noget, som ødelægger deres liv med at sætte flere tusind kroner ind hver måned. Ligesom folk, der sidder og spiller casino eller spille slots, de der spilmaskiner på de der online eller bingo eller sådan noget. Nej, det her det får man da mindst noget gaming, og man kan også være medlem af, jeg er bare ikke overskud til det, man kan være medlem af sådan nogle societies der er, man kan chatte med mennesker og tage på hånd og sådan noget. Jeg har ikke overskud til det, jeg er også YouTuber, jeg optager mit gameplay og sådan noget, jeg kan ikke bare join alle mulige Susanne sidder og chatter helt med privat med alt muligt. Hvor kommer du fra? Hvilken by kommer du? Hvor gammel er du? Alt muligt. Det kommer jo på mit video offentligt. Også folk, der er ensomme, der er fulde og sådan noget. Mænd, der sidder og drikker og ryger så skæve, mens de spiller. Og sidder og skriver alt muligt sludder og meget privat og sådan noget. Om deres liv og alt muligt. De er fulde og sådan også, hvor de sidder og drikker øl eller ryger joints, mens de spiller det her. Det er der også nogen, der gør. De sidder og drikker, mens de går på jagt og sådan noget. Nej, jeg er også blevet kendt YouTuber, ikke? Der er også danske, der er society kun for Danmark. Der er danskere, der er mange danskere, der spiller det her også. Så jeg gider ikke at sidde og chatte på dansk. Jeg laver det her på engelsk, det game video, jeg sidder og chatte der. Med nogle helt fremmede, jeg aner ikke, hvem de er. Så jeg er også kendt, blevet kendt YouTuber. Så de ved godt, hvem jeg er, men jeg ved ikke, hvem de er. Og de ved jo, jeg kender ikke noget, hvor de bor eller noget, deres navn og sådan noget. Men de ved jo så alt om mig jo så. Yes, men jeg har jo jeg har ikke så mange penge, men jeg har ikke set, for jeg brugte de 500, de der PD-spilpenge. Brugte jeg i spillet. Jeg fik jo sådan en næsten på 400, sådan en stor global. Der har jeg 100 de der PD-information, i ammunition her. 100 her. Men der er altså bare ikke nok i spillet også 100 her. Men det var faktisk noget jeg skal bruge. Jeg skal bruge det her til at hunte og skille og sådan noget. Der er også 80, der er 300, men jeg skal jo når noget jeg skal bruge. Når jeg ikke har noget ammunition, jamen, så kan jeg jo ikke hunte. Så skal jeg til at sætte endnu flere penge ind, jo. Så jeg begynder ikke at sælge mit armor og ting og sådan noget, fordi så kommer jeg aldrig videre med mit spil. Jeg prøver ikke, jeg har min hjelm her. Den koster over 1000 af de der spilpenge. Den her Jaguar hjelm. Den købte jeg engang for mange, fordi jeg var træt af, at jeg altid havde sådan noget billig armor. Så siger nu er jeg simpelthen for første gang i mit liv ved eje eller andet, der er noget værd. Så jeg købte sådan en for 1000. 1000 for $100, koster altså 700-800 kroner den her. Altså danske kroner, bare den her, og der er ikke engang sådan noget specielt. Det er det, jeg siger, koster mange tusind danske kroner, som man skal have.
bare for en, der er jo 7 dele i et armor, som man skal give 3.000 kroner hver del, så er der altså 20.000 kroner eller sådan noget. Så jeg har altså ikke 20.000 kroner til at købe sådan et sæt rustning her. Det er deroppe omkring vi er, hvis man skal have det. Nej, jeg har jo minet mange år, jeg har jo skills, jeg har ikke sådan super gode skills i noget som helst. Jeg har jo minet i forhold til folk, der ikke har minet, jeg har jo minet mange år. Så nogle skills har jeg, så jeg har skills til sådan en Ziplex TK220 der. Så, men den koster altså bare måske 400 eller sådan noget. Jeg har ikke, det har jeg ikke engang. Men jeg kunne købe sådan enten, så kan jeg bare købe, jeg havde sådan en i mit inventory her. Men jeg mangler sådan nogle af de her. Der hedder Deep Mining Finder Deep Exchanger. Det er sådan nogle, der kan gøre, at din søger ekstra dybt. Så, men jeg har bare ikke pengene, fordi så skal til at bruge 50-100 på det også. Så man vil kunne prøve at kigge på auktionen og hvad der er. Så skal jeg op og sidde, fordi jeg kan ikke læse de der sindssyge små tal der. Jeg er også tørstig allerede. Jeg er jo sygt tørstig hele tiden her. Så jeg bliver nødt til at gå lige ud i mit køkken og lige tage noget vand. Jeg skal jo nærmest drikke 5 liter om dagen. Det overgår det bare. Nu kommer varmen igen nu. Nu var der ikke så varmt i formiddag, så nu er varmen begyndt at komme igen nu. Der er også 26 ikke så meget for jer, men det er meget for mig, når jeg hele tiden er i 26 går. De sidste par dage var der jo 31, der har ikke været under 25 grader her i 14 dage eller sådan noget. Jeg ligger jo også og sover det her. Jeg ligger jo også og sover 25-26 grader varme, og så er det hele tiden jo. Nej, jeg kunne prøve at se, om jeg kunne få en søger, som ikke er så dyr selvfølgelig. Hvis jeg kan købe den allerbedste, så passer til min skill, så må jeg også bare købe en, der kan søge lidt dybere end det. Det er jo ikke meningen, at jeg skal gå og mine med den her. Det er en, jeg har købt for sjov skyld til samler. Det er et samlerobjekt, det her. Det er sådan en F103, men den er så tier 3. Den er tier 3, og den er, kan opgraderes til tier 4, men jeg kan ikke bruge, gider ikke bruge penge på den nu. Fordi så skal man til at købe alle mulige andre ting. Skal man købe alle de ting, der er røde her? Jeg skal mangle alle de ting der. Alle mulige komponenter, debedutter og sådan noget, det kan koste 100 spilpenge. Jeg har ikke penge til det. Man kan kigge på sådan en amplifier tools. Men hvor er de så henne? Mining. Nå, det er sådan en jeg bruger her. RK0. Men det er fordi jeg har været væk mange år i spillet. Jeg ved jo ikke hvad de bruger i dag. Og jeg tror, det er sådan en billig en, jeg har her. Det er fordi, jeg har været sådan en reparatør ude på sådan en rumskib. Der er sådan en store, kæmpe rumskib, der koster over 100.000 kroner. Der er nogle spillere, og der kan man, når de sejler ud og laver, der er sådan nogle dyre op i rummet der, de laver skills på. Og så står der folk ude på sådan nogle punkter på skibet, og står og reparerer skibet. Det bruger man sådan nogle her. Der har jeg stået der og været flere hundrede timer, så jeg har skills til nogle større, men det er så bare en lille en, jeg kan ikke huske det. Fordi det er jo mange år siden, jeg har spillet det der. Nej,
Den der RK25 har jeg så ikke skills til. Men den er så også slidt, den bliver så også slidt ned. Når den er slidt ned, så kan jeg jo ikke reparere min bil og sådan. Så sådan en skal jeg faktisk også have en ekstra en af. Men nu har jeg jo slet ikke nogen penge på mig. Altså jeg har slet ikke nogen, jeg har 8-4 spilpenge. Altså inden jeg kan gøre det, så kan jeg faktisk hen og sælge, men det er det jeg skulle jo. Jeg bliver nødt til at sælge noget af mit ammunition jo. For at kunne købe noget. Jeg har ikke nogen penge i spillet. Og mit liv er jo også sådan, jeg kan ikke bare sætte $100 ind jo. Så nu sælger jeg, så har jeg ikke noget ammunition jo. Nu kan jeg ikke hunte jo. Så det er skideirriterende hele tiden jo. Så man må sælge noget af det der. Jeg må lige beholde, jeg har 20, så må lige sælge 80, og hvad så 160, fordi jeg kan ikke købe noget uden penge jo. Så nej, må jeg jo lave, når jeg laver noget andet noget, fordi jeg kan ikke gøre det her, fordi mit liv er som det er nu. Jeg har ikke par 100 kroner om ugen, jeg kan sætte ind her for sjov skyld. Jeg har gjort det alligevel, men jeg må jo stoppe med at gøre det, fordi det jo smadrer jo, ja, det er jo penge til mit mad og saftevand og alt muligt. Så der er 160 der, og nu har jeg så ikke nogen penge til ammunition jo. Jeg har jo lige sat flere 100 kroner ind jo, flere dage siden jo. Så der er så 160 der. Men jeg har altså også lidt mining probe, men det er heller ikke nok jo. Jeg har kun 60 af dem eller sådan noget. Ja, der er for 75, det er ikke særlig meget, jeg skulle have haft for 400 eller sådan noget. Man kan jo hurtigt smide 200 sådan mining probes. Så, men jeg har jo ikke penge med her. Jeg har jo egentlig ikke penge til at spille, og det spiller jo. Så sådan rigtigt, men jeg kunne købe noget, jeg kunne jo kunne mine noget olie der, og så kunne jeg bare flyve rundt og klo. Og explore sådan lidt, det er ikke sådan så meget ved det. Nej, derude på de der trobøger derude, er der kun det der lysterer med olie, og det der olie bruger jeg jo til mit skib. Jeg har noget her allerede her. Jeg kan sagtens bruge mere, så kunne jeg jo flyve rundt og sådan. Så jeg skal i hvert fald have noget olie, så jeg kan flyve rundt med min skib. Nej, ikke min skib, det er mit aircraft og både og sådan noget. Jeg har ikke nogen båd, jeg har ikke nogen penge til at købe båd. Så der er 20 her. Nå ja, det der lysterium, selvfølgelig kan jeg drøje ind i trick-terminalen. Jeg har ikke minet så meget, fordi jeg kunne ikke holde det mørke ud. Jeg kunne ikke holde det mørke ud på det der øde, fordi det gør mig simpelthen småt deprimeret. Det kan vi gøre. Vi kan sælge... sælge det der lysterium. Der er ikke særlig meget, men der er 18 der. Der har også lige håndtet lidt. Der er også lidt loot, lidt olie her. Der er 17 der. Så er der lidt animal hides. Det der konverterer jeg til... nej, ammunition, det skal jeg så ikke gøre, for det bruger det så til mining probes, tror jeg. Nej, jeg ved ikke, om de bruger prober først. Jeg må lige starte med at sætte en ting ad gangen. Jeg bliver simpelthen så forvirret det her. Jeg kan ikke huske, fordi jeg skal kommentere det der, om min søger begynder at bruge mit universelle ammo. Og det gør det først, når det er færdigt. Nej, så nu kommenterer det der. Jeg må lige prøve, om den gør det. Den skal jeg ikke bruge det der, det til mine rifler. Nej, det gør den ikke. Det er så omvendt. Det gør den på riflen. Nej, den der mining server kan også bruge det der universel ammo. Nej, det er slet ikke meningen, at jeg skal bruge den mining server ikke særlig dybt. Jeg har jo skills til meget større, så, men jeg prøver at forklare jer, at den anden her, den er næsten lige ved at være slidt færdig. Jeg har ikke penge til at købe en ny, for den koster måske 400 i spilpenge. Det er 300 danske kroner. Den koster den næsten lige ved at være slidt færdig. Men der er sådan nogle tejer hernede, som er de 9 er åbne, så jeg kunne købe nogle af dem i gang. Hvis jeg skulle have nogle af de der store amplifier. Fordi den er tejet helt op her.
som skulle have sådan en stor en der, så kunne jeg putte alle de der minings in chains og sådan nærmest søger ned til 890 meter nu. Jeg får nærmest til at søge 1,5 km dybde eller sådan. Og så sådan en stor amplifier på, jeg kan bruge en gang, så jeg gemmer den der nu. Gemmer den, så den ikke bliver slidt helt i smadret, fordi jeg går en grund til at